Hej sammen, Axel her, også kendt som Den Danske And, og velkommen til Hearts of Iron 4. Det er længe siden, vi har spillet det på kanalen, sådan i hvert fald som et rigtigt let's play. Men det er det, vi skal i dag, og lad os hoppe lige ind i det. Jeg har en idé om, hvilken land vi skal spille med, og der er jo som sagt rigtig mange af jer, der har ønsket, at jeg skulle spille noget Hearts of Iron, så nu får I jeres vilje. Nu kommer der noget Hearts of Iron. Vi ser, hvor længe det går, og om jeg bare fucker det hele op, men det er jo også bare sjovt. Og jeg har tænkt mig at spille som et land, som alle selvfølgelig kender, og som bliver rigtig interessant, og kommer til at have noget rigtig nice gameplay og sådan noget. Og det er selvfølgelig Portugal herovre. Vi spiller i Iron Man mode, så der er ikke noget gemning, og vi spiller Historical AI og spiller på Regular, fordi jeg er ikke til de her. Det bliver aldrig noget ordentligt. Iron Man, og vi går lige i Cloud her, og gemmer en Cloud. Det blinker sjovt, hva'? Et interessant land at spille, i den grund, at vi har en ret fed national fokus herinde, hvor at vi faktisk vil kunne overtage Brasilien, fordi det er jo vores gamle koloni. Og vi kan faktisk gøre det sådan ret fredeligt. Det vil give os en ret stor kraft, og give os en lidt interessant måde, hvor vi kan, gå ind og sådan have indflydelse på på 2. verdenskrig. Så det tænker jeg, det allerførste vi gør, det er, at vi begynder at gå ned mod mod det her Royal Wedding. Først den her Estado Novo, som giver os noget construction speed, political power og sådan noget. Og så Royal Wedding, return to the Donicate herover. Så bliver os, promote monarchist cause in Portugal. Så går vi videre til den her uprising, the Empire Brazil, hvor der så måske vil komme en et monarkist et monarkist uprise, og så skal vi også selv vente på, at vi er gode nok til at kunne blive et monarkistisk land, et kongerige, så der skal vi have en masse monarki eller non-aligned power herinde, og det har vi lige nu, men der er nogle af de her to fokuser. Den her vil for eksempel give os noget popularity til nogle andre, så man skal lige bruge lidt tid på at booste non-aligned, når man når dertil. Men lad os lige kigge på, at vi har selvfølgelig stadig vores land manager her, hvor vi kan bruge vores political power hub. Det kan vi også bruge under decisions. Der vil komme nogle forskellige decisions, vi skal bruge. Men ellers så kan man se, hvordan et land ser ud, hvad for en national focus vi er i gang med, hvis vi har nogle debuff. Vi har en debuff her, Unreliable Army og Unstable Republic. Lad os se, er der nogle af dem her, der giver os af med Unstable Republic? Den her går i hvert fald Unreliable Army. Så må ikke den her, den gør ikke noget, men den er ret god. Og den her, den giver os research slots, så dem skal vi også ret hurtigt have, men vi skal fokusere på det her overførsten, så vi hurtigst muligt kan få Brasilien. Og så har vi noget tid bagefter til at komme af med nogle af de andre der. Der er sikkert nogle af dem her, der giver os af med Unstable Republic. Det må vi se. Så den er jeg i gang. Så skal vi have kigget på vores Research Academy, eller vores Intelligence Academy, og der laver vi et Intelligence, selvfølgelig. Det er noget af det for den sidste DLC. Det der, det ser ret godt ud. Det ligner noget, der vil. Pride. Fedt navn, det tager vi. Så vi er nu i gang med, at vi bruger nogle fabrikker, hvilket vi ikke har så mange af, på at bygge det, agency lige nu. Det er meget godt. Skal vi have noget research i gang? Der er kun to ting, der giver mening lige i starten. Den der, som giver, research speed. Og den her, som giver production efficiency. Diplomati, hvis vi kan kigge så meget på. Så har vi noget trade. Det kan vi lige vente med, til vi har lavet vores production og construction og sådan noget. Jeg kunne godt tænke mig at bygge nogle civilian factory der. Og en military der. Sådan der. Lad os starte med det. Vi kan altid sætte mere på. Skal vi give noget production? Der er ikke rigtig det store, vi kan gøre. Vi har, vi skal bruge de her tre ting i vores loadout. Vores infantry loadout indtil videre. Og vi har to fabrikker. Men vi kan bygge nogle fabrikker, der laver konvojer. Dem får man altid brug for. Og så synes jeg, vi skal bygge nogle, nogle submarines, fordi det er det billigste at lave. Så vi bruger to på at lave submarines. Og så har vi low manpower, selvfølgelig. Vores stability er også lav.
Men vi burde komme op i den der unreliable army ret hurtigt. Vores fuel er god, og vi har faktisk også en del konvojer. Det er meget godt. Så lad os få samlet hele vores hær. Det kan vi godt gøre, mens tiden er i gang. Så vi begynder at tække tid her. Og så skal vi have samlet hele vores hær. Og lige kigget på noget, hvad hedder det. Vi mangler masser af stål. Så vi køber 8 stål, så mangler vi 1, men det går nok. Boop. Vi samler lige vores hær tilbage i Portugal, fordi vi får måske brug for vores hær på et eller andet tidspunkt. Så. Alle folk dertil. Og vi skal selvfølgelig også have en general. Ham der. Og en feltmarschall. Ham der. Sådan. Perfekt. Og så lad os se, hvad gør vi? Det der kan vi ikke rigtigt. Vi bliver nødt til at have lidt minus i det, for vi kan ikke bruge alle vores fabrikker. Så har vi recruit and deploy. Vi kan begynde at recruit nogle flere divisioner. Hvor mange divisioner kan vi recruite? Nogenlunde sådan der. De skal bare komme i Lissabon. Og så de mangler selvfølgelig en masse equipment. Men vi starter med at smide equipment i reinforcements. Vi vil hellere have de tropper, vi har nu, er bedre. Og så vil vi gerne have vores kavaleribrigader her ændret til at være bare infanteri. Boop. Og der er nogle af dem, der er sådan en... det er godt nok et lorte... hvad hedder det? Lorte setup, de har dem her. Men det går nok. Så vi kan tage måske en, to af dem på et herover i. Og de kan få ham der, og så kan de være vores garnisons fætre. Som indtil videre bare beskytter ports i Portugal her. Så det skal vi faktisk bruge 3 til. Boop. Det er sjovt, at de er sat på det template, er sat til at være elite. Jo. Jeg synes, den måde, de skal være reserve. Så får de ikke de allerbedste udstyr. Det er ikke vores vigtigste units lige nu. Så det bliver vores hær, det her. Ja, så lige nu der venter vi egentlig bare på stille og roligt, at vores national focuses her, de kører igennem. Full power! Og Pride er startet. Godt. Vildheden, der skal vi ikke rigtig bruge det til noget. Vi kan recruit en operative på et tidspunkt. Det måske være meget godt lige at bygge en passive defense. Koster 5 fabrikker, men så kan de ikke kigge så meget på os. Og vi skal også faktisk få styr på vores vores flåde. Den select. Det var ikke det, jeg ville. Sådan der. Så vi har en ubådsgruppe og en og sådan en gruppe med hvad de der med destroyers, men vores flodpower er godt nok ikke så god lige nu. Men vi prøver at se hvad vi kan gøre. Nå, tiden op igen. Så lige nu venter vi egentlig bare på, at de her ting går igennem. Og så kunne vi egentlig godt kigge efter, om der måske er noget, der fjerner den her... Unstable Republic with Unstable Monarchy, så... Nu kan vi recruite en agent. Vi har en ret god en her, med to gode ting.
Og jeg synes egentlig, vi jo indtil videre vil gerne have noget info omkring Brasilien herover, så vi har sat vores operative derover for at begynde at lave et spy network, så vi kan få noget info. Og det er simpelthen måden, man får info nu. Ellers ved man ikke så meget om et land, men når man har en operative derover, så begynder man at få mere og mere de er allerede lige om det der Rhineland. De går videre til den her. Så får man meget mere præcise info om det, man så kan så infiltrate armyen for at få rigtig god intel. Indtil videre så har vi bare civilian intel. Og for at skulle infiltrate de forskellige, steder, så skal vi gøre sådan her, få den her ind under intelligence, så kan vi infiltrate hæren, og så får vi rigtig god viden om den. Man kan se, hvis vi nu kigger på Frankrig, så har vi ikke så god viden om hæren for eksempel og sådan noget. Så det er meget rough. Det kan være imellem det her, de har. Vi ved det ikke, og det er samme med Tyskland, ikke? Så. Vi fik gennemført noget research her, så synes jeg, vi skal være for at få det her. Det giver bedre våben. Vi kan klare nogle ting her. Kobane-kørten. Kommer ned sådan. Der er ikke noget af det der, vi gør lige nu. Men vi kan modify government. Det er måske meget godt. Eftersom vi har meget infanteri, så ham her, han tror jeg er en god fætter. Vi kan også lige kigge, om vi har en, der giver os non-aligned. Ja, der er også noget construction speed. Men der er ikke nogen non-aligned. Jo, der. Så det gemmer vi, så kan vi få ham. Wunderkennest of Royal Rating. Royal Rating. Og promote Wunderkennest i... Er det ikke den, jeg så skulle have promote Wunderkennest? Nu klikker jeg på, for det er forkert det her. Appraise. Appraise Monarchists. Kan vi klikke heroppe? War support, territory expansion, stability, manpower, industrial research, political. Ja, det må være en af de her nede. Promote the Monarchist Cause and Pop. Ja. Okay, så det er det, vi gør. That is what we gonna do. Så lige nu venter vi bare. I starten af Hearts of Iron er der meget ventning. Vi kan lige kigge her på. Altså, sker ingenting. Vi putter stadig bare udstyr i vores hær her. Vi fik klaret den her. Jeg tænker, vi tager noget... Factory output, vi kan også få noget construction speed up. Her der er et spørgsmål, vil man have sit industri, krigen i Etiopien er slut. Hvis man har sin industri spredt ud, eller vil man have den samlet? Samlet er bedre sådan, til masseproduktion, hvor den er spredt ud, der er det ikke så slemt at ændre sin produktion. Så det tror jeg, vi gør. Vi er heller ikke så modtagelige over for bombardementer, hvilket er meget nice. Lidt ny. Det er sådan lidt fingerligt det her. Sådan der. Ubåde. Hvad har de andre et andet tegn? Select. Destroyers er sådan en. Ja, det er beskyttelse. Destroyers. Ja. Nu fik vi Royal Wedding, så kører vi den her Return of Durat. Det vil de ikke være glade for, men det går nok. Så lige nu der har vi meget, meget god non-aligned. Det er det, vi gerne vil have, så vil vi nemlig blive et...
Daily support for Underlined. Den skal vi have. Så skulle vores Underlined stige. Det er det, hvis når vi, når vi smider den her Restoration of the Monarchy, så handler det om at have meget non-aligned. Vi kan lige prøve at læse, hvad der står. Spiderman, GPS, Polygon, be known as Kino Polygon. Hvis vi har lavere stability end 40, vil der være en Civil War. Så vi skal holde øje med vores stability. Så der ville det kunne godt være, at man skulle improve workers' condition. Fordi det giver virkelig stability. For et par dage. For 180 dage. Vi venter lige. Hvis vi kommer nærmere os de 40, så putter vi den på. Sådan så vi sørger for at få noget bedre stability. Den her, den giver også bedre stability. Men det, den starter med minus 10%. Den her, den er måske god. På den anden side, vi skal have lavet, så vi kan lave den der. Ja, det venter vi med. Vi vil gerne kunne lave den her, hvis vi, hvad hedder det, får et problem. Og så kan vi faktisk også lave den her, som giver daily support for Underline på den anden side. Daily change 0. Men når vi laver promoter den her, så burde vi få mere. Lige nu, der er der ikke noget, der ændrer sig. Så hvis vi laver press censorship. Det gør vi. Så håber vi bare, at vi kan nå at få det her. Så nu skulle det gerne gå op med daily change. Yes. Vores. Det er godt. Jeg ved ikke, om vi kan lave andre. Vi kan også lave den her, og den bliver endnu bedre. Ja, men den her, den er vist. Ja, det er for mange dage. Og så går de andre også ned, så den er ret god. Så nu skal vi bare lige have, kunne have den her. Jeg håber ikke, der er nogen af de her, der giver os et base stability minus 20. Vi håber, at alt er, som det skal være. Vi skal bare have det her over 40. 40. Uha, den spanske borgerkrig er brudt ud. Det er ikke så godt. Jeg tænker, at vi begynder at lave os et af dem her. Jeg tror, hvad hedder det? Superior firepower, er god. Research. Sådan der. Den gør, at vi kommer til at fokusere på artilleri senere hen. Det bliver spændende med den spanske borgerkrig her. Meget spændende. Meget spændende. Og vi har faktisk fået en ny ubåd. Der er godt gang inden. Vi fortsætter med den her. Nu må vi håbe, at vores stability, ruling party popularity. Så. Plus, den burde gå opad. Det er altid noget. Okay. Vi kører bare derudad. Vi er low manpower, så vi skal også have, hvad hedder det, vores manpower heroppe på et tidspunkt. Men hvis vi kan undgå en civil war, så er det ikke lige så vigtigt lige nu. Jeg tror, vi laver medium priority, så vi også begynder at bygge nogle flere divisioner. Vi får brug for de divisioner, hvis vi skal hjælpe i en borgerkrig over i Brasilien. By the way, lad os kigge på Brasilien og se, om vi ved noget mere nu.
Oh nej, der har været mutiny. Der er 500 mand, der er, hvad hedder det? Vi slog det ned. Det var nogle, hvad hedder det, kommunister, som gerne ville joine over i den spanske borgerkrig, men det blev slået ned heldigvis. Vi ved det med, at de har mellem 4 og 10 divisioner over. Det der jo kan ske, det er, når vi laver den her, The Empire of Sil, så kan det være, at vi bliver hævet ind i en... en borgerkrig derover, og så skal vi jo over hjælpe, og så nytter det jo ikke noget, så skal vi have en god her, ikke? Men det burde ikke være noget problem, når vi når derover. Factories, hvordan går vores bygning her? Går langsomt, men fremad. Porto, vi skal have noget bord ved en mand. Så lige nu venter vi, stadigvæk. Slowly but surely på, at den her går ind hjemme. Og så tror jeg egentlig bare, vi går i gang med den her, medmindre der sker noget drastisk. Vi får virkelig stabile minus 4, men 0,4, eller 0,50 er det. Men vi har jo plus 4,90. Så... Jeg ser ingen grund til ikke at tage den her nu, den skulle bare ikke være... 140. Og vores party popularity, den er ikke så god, som jeg havde håbet. Men der er nogle af de der andre ting, der har gjort, at vores power synker. Vi har noget occupied. Det kunne være en faktisk. Prøv at vide. Det vi kan gøre, det er, at vi kan division design. Nej, det er ikke det, vi skal. Nå, vi kan desværre ikke recruite for nogle af de der områder. Er der nogen af dem, der er et stort land? British Raj, når vi har et lille bitte område herover. Ej, hvor dumt. China har vi kylde. Vi har også noget herovre. Sæt sygt. Okay. Genere. Det er et. En stat. Communist China. British Raj. Angolia. Og Mozambique. Hvor mange folk bor der i det her område? Vil vi kunne se noget om? Se noget om det manpower. Der bor mange mennesker. Recruitable population. Så hvis vi nu releasede dem, er der nogen sådan fabrikker herovre overhovedet? Der er ikke en skid. Er der noget hvor har vi det henne? Ressourcer. Der er én rubber. Så det vi kunne gøre, ikke? Det er, at vi kunne gå ind og occupy territories. Vi burde stadig være fint til at tage den her. Og så kunne vi release Angolia. Sådan. Det må være her, South Angolia. Release as puppet. Så nu er de vores puppet. Og det gør, det er, at vi kan gå ind under recruit. Og så kan vi gøre sådan her, og så kan vi sige Angolia. Og så kan vi view deres... Det er fint. Så kan vi copy i det her. Så kan vi train dem også. De skal så frigives her. Fordi så kan vi bruge deres manpower. Det er faktisk rigtig smart. Så vi lader dem, så gør vi bare sådan her. Så gemmer vi noget af vores egen manpower. Og det er bare én gang af dem, det vi laver. Yes. Perfekt. Det var et godt move. Vores stability går ned, så det vi lige skal gøre nu, det er, at vi skal lave det her room. Improve worker condition. Så nu skulle der gerne være en, der hedder... Hvor er den henne? Worker condition. Det skulle så gerne give weekly stability. For vi skal bare ikke under 40.
Det er det allervigtigste. Hov, det er dumt, at vi ikke har noget i gang her. Lad os straks få sat noget i gang. Jeg synes, vi skal begynde at køre efter nogle kampvogne. Så for at miste en rubber, der var ikke nogen fabrikker hernede, så har vi fundet et sted, hvor vi bare kan hive manpower ud af. Så skal vi selvfølgelig holde øje med, at de ikke bliver, bliver sure på os og vil frigives. Men må ikke, vi sagtens skal holde øje med det. Så kan man bare lige bygge lidt i deres land, eller et eller andet. Bygge en infrastruktur, eller sådan noget. Bygge en infrastruktur i jeres land på et tidspunkt. Så burde vi kunne holde dem hen på den måde. Vi har stadig low manpower, men skal vi lige tjekke, hvor meget manpower de har. Og om det var godt tænkt, det her. De har kun 3000 manpower. What? Men på den anden side, production, recruitment og deploy. Her der har vi da fået manpower i alle dem her. Så vi har allerede taget væk en par tusind manpower fra dem. Men der burde da være recruitable manpower. En ret stor manpower pool. På den anden side, hvis de har... Kan vi save deres sådan... Ja, der. Volunteer only er de på. Jeg håber ikke, der var en eller anden god ressource der. Nej, det var der ikke. Så. Ja, det er meget godt. Vi har nogle decisions, vi kan... Nu er det spændende at se. Om der kommer borgerkrig. Skulle der ikke komme. Nice. Så går vi straks igen det her Monarchist Uprising i Brasilien. De er allerede non-aligned, hvilket er det, de skulle være. Så det er jo bare fedt. Og vi er nu, vi har vores konge i hovedet her, og han er faktisk ikke dårlig. Virkelig stability også. Det er meget nice. Ja, vi mistede ikke rigtig nogen fabrikker på at afgive det der område dernede. Generelt ret lort. Men vi fik noget manpower, vi kunne bruge. So that is just perfect. Jeg synes, da jeg havde kigget, der var sådan noget... Når man kiggede på manpower, så var der 40.000. Der er stadig ikke 40.000 manpower. Hvad med herovre? Har vi overhovedet nogen fabrikker eller noget? Eller er der noget gode ressourcer der? Ikke en eneste ressource. Vi har fandme været uheldige med, hvad vi har. Er der nogle fabrikker herovre? Nej. Så skal vi også frigive Mozambique. Som puppet. Den har ingen ressourcer. Der er en enkelt fabrik, så det vil vi gerne beholde. Lad os måske begynde at bygge et flyvåben. Det har vi slet ikke. Eller luftvåben hedder det. Vi får en fighter 2. Vi starter med at skulle få fat i nogle fighters. Fighter er ret gode, men kasse er også rigtig vigtigt. Sælger vi egentlig? Export fokus. Det næste vi skal have, det er, at vi skal have, hvad hedder det? Limited conscription. Og så ser vi, hvad der sker. Vi kunne frigive Mozambique. Hvor mange folk bor der i Mozambique? Recruitable population 12.000. Så det var den rigtige. Vi er 48.000. Nu er de rent faktisk i gang med at bygge en fabrik. Og derover er der en enkelt fabrik, så den vil vi ikke af med. Og så har vi bare sådan en masse små ting af mine steder. Kongeriget står stærkt.
Og de andre skulle gerne... Den her skulle gerne blive mere. Ja, den stiger. Og de her, de har minus 2, minus, minus 0. Kommunisterne synker ikke ned. Nå, så det er jo bare... Nice. Vi vil stadig ikke... Vi har faktisk fået en enkelt fabrik mere. Så nu er vi i gang med højst sandsynligt at bygge os en lille... Military factory. Det bliver meget spændende at se det her, om vi kan få lov at tage Brasilien, uden at det bliver crazy. Og faktisk så får vi claims over i Latin America. Vi kan prøve at tage... Spørgsmålet er bare, om vi... Jeg tænker, at vi vil prøve at hjælpe med at slå... slå fascistiske stater ud. Så det kan godt være, at vi går mod noget... hvad hedder det? Deal with fascism. Og den der var klar, så er det... Hov. Det... Åh. Vent lige lidt. Cancel. Den kan ikke cancels. Fuck. Det er dumt. Vi skulle jo have haft... Vi skal have noget... Have dem til at være monarkister derovre. Fordi lige nu er de fascister. Det er ikke så godt, fordi så får vi ikke så mange units. Folkens. Sådan herovre. Nu er det spændende at se, der kommer nok borgerkrig over nu. Og vi skulle lige have ventet lidt. Hvad stiger vi, eller synker vi her? Vi stiger. Stop, Siri. Vi skulle have ventet og fokuseret på nogle autofokus, og der var jeg dum. Rigtig dum. Jeg skulle have bedre artilleri. Vi skal bruge alt, hvad vi kan få her. Der er gang i den over ved siden af der. Anarchist Uprising. Vi må håbe, at vi kan få alle vores tropper. I skal lige join os her, og så skal I lave... så skal I sejle herover. Så skal I... Convoy Escorte her. Men I skal holde det lige nu. Det bliver spændende det her, at se om vi kan slå den brasilianske... Fordi vi får ikke så mange allierede derovre, på grund af at det er primært fascistisk... hvor meget her har de? 6-12 divisioner vi har, så vi burde kunne gå udenom dem og udnytte det, at vi har en større her. Selvom noget af det måske ikke er så meget stærkere, så bare fordi vi har flere, så vi kunne encircle meget nemmere. Så det skal nok blive rigtig godt. Venter vi bare Empire Brazil. I spænding. Ja, når det kommer, jeg er sgu lidt nervøs. Det er lidt dumt, vi heller ikke har... Vores her er ikke så god. Så er vi lige ved at være der. Come on. Almost there.
Der har vi Empire of Brazil, som er dem, vi arbejder sammen med her. Eller hvad? Nej, vi inter... Hvem er vi allieret med? Dem der, okay. Skynd jer derover. Og så straks i gang. Så skal vi have taget så meget som muligt. Og vores flåde. I skal ikke holde det, I skal, hvad hedder det? Escorte vores flåde. Eller vores tropper. Så vi skal have vores tropper derover. Åh nej, der er krig over i Kina nu. Så er vi i land. Spred jer ud. Og fordi vi slet ikke har... Så er krigen i gang. Men vores tropper skubber dem tilbage. Godt. Men som I kan se, så har vi flere tropper end dem. Men det er en historie for en anden gang. Skal vi gøre sådan der. Hvad hedder det, så så næste gang, så så fortsætter, hvor vi slap her, og hvor vi skal have stoppet den her, lad os lige gøre noget, som jeg tænkte faktisk. Skub alt ud, vi har. Hup. Og sæt dem herover, så vi ikke glemmer det næste gang. Så og lige gøre sådan her, fordi det glemmer jeg også, hvis jeg ikke gør det nu. Boop. Og så skal jeg gøre sådan her, for det glemmer jeg også, hvis jeg ikke gør det nu. Skal jeg med den der unreliable army. Boop. Så næste gang, der skal vi have klaret den her krig, som indtil videre ser ud som om den går rigtig godt. Fordi vi bare kan løbe udenom deres tropper. Hvad hedder det? Så ja, det kunne være gået bedre. Vi skulle måske have ventet lidt med at pushe den her... den her krig, men det ser ud som om vi kan redde det. Så ja, vi ses næste gang. Husk at give videoen en like. Det hjælper altså virkelig min kanal med at gro og giver mig lyst til at lave flere videoer. Og så ses vi næste gang. Den danske hand. Sign off.